kommer ind for 45 minutter, og synes, jeg spiller en fin halvleg. Nu du får en halvleg i Future Cup-kampen i dag. Hvordan oplevede du anden halvleg? Jeg synes, det var en nem halvleg at komme ind i. Jeg synes, gutterne spillede godt, og jeg fik sat præg på kampen, og så skulle vi bare få lavet mål, og så fik vi bare ødelagt dem til sidst. Hvad tænker du om din egen indsats i dag? Jeg synes, jeg har leveret en god indsats. Kommer ind for 45 minutter, og synes, jeg spiller en fin halvleg. For os hjulpet med mål, så det er altid noget. Ja, du er en god målform lige p.t. Ja. Du har altid scoret mål, men kommer flere? Jeg håber, der kommer endnu flere. Det er altid dejligt at få scoret, så jeg håber bare på endnu flere mål. Det er altid fedt. Men kan du sætte lidt ord på din form i den her sæson, din udvikling? Du har været en stor profil på U19-holdet, de minutter, du har fået. Mm-hmm. I de her Future Cup-kampe, hvor du også spiller fast. Ja, selvfølgelig på U19, der prøver jeg også at hjælpe alt det, jeg kan. Med mål og assist selvfølgelig, og så i de her Future-kampe, så er det bare med at vise sig så godt frem, som man kan. Og så i dag, så greb jeg selvfølgelig muligheden med mål. Så må vi se næste kamp, hvad der sker der. Hvad føler du kommer tættere på Superliga-holdet med de her præstationer, både på U19 og i Future Cup'en? Ja, selvfølgelig. Man føler jo altid, man kommer tættere på, når man leverer gode præstationer. Så handler det også bare om at træne godt, og så skal det nok komme forhåbentlig. Men også, du træner jo meget med Superliga-holdet. Altså, så du og Clement og Ludvig er jo næsten sådan en integreret del af Superliga-truppen. Er det ikke rigtigt forstået? Jo, det kan man godt kalde det, ja. Vi er sammen med dem hver dag nærmest. Ja, men har det ikke også givet din udvikling noget der med at komme og træne på et højere niveau? Jo, det har det. De udfordrer mig hver dag ude på træningsbanen. Så det giver i hvert fald noget 100%. Fedt. Nora, tak. Selvfølgelig.